Hej alle sammen. I dag der er det blevet tid til endnu en omgang opbrugte produkter her på kanalen. Det er ikke så lang tid siden jeg lavede en sidst, men der nævnte jeg godt, at jeg sådan kun tog halvdelen af produkterne med, fordi jeg havde sådan så mange opbrugte produkter. Så i dag der er ligesom blevet tid til sådan part 2, hvis man kan sige det, eller sådan næste afsnit, hvad du nu vil kalde det. Så jeg har igen fået samlet en Too Faced pose fyldt her. Hvad er det? What the fuck? Jeg ved ikke. Det giver overhovedet ikke mening. Jeg har fået samlet nogle produkter her, og jeg tænker bare, at vi går i gang med det samme. Så det første, jeg har her, det er faktisk endnu en shower gel fra Sephora. Det havde jeg også i sidste opbrugte produkter-video. Og det er den her, der hedder Be Atomic. Det er deres sådan Valentine's Special udgave. Og det er den Cotton Flower Scent. Det er altid bare sådan en god, ren duft. Og det er deres Bubble Bath and Shower Gel. Det fik jeg ikke sagt, men det er shower gel. Jeg har også brugt den til bubblebad, men ikke sådan lige så meget som shower gel. Den var i hvert fald mega cute. Det var sådan en lyserød shower gel, og så var der små hjerter i. Og de var overlevet og nuttet, jeg ved ikke. Ja, og den duftede bare sådan dejligt rent, hvilket jeg egentlig godt kunne lide, og det var bare sådan, jeg ved ikke, altså Sephora shower gels, de er bare så søde med hjerter og med glimmer og alt muligt. Det næste jeg har her, det er så sådan lidt mere kedelige ting, det er bare sådan en Coop Englemark baby shampoo. Jeg har brugt den til at vaske mine, hvad hedder det, pensler i, så der er egentlig ikke rigtig noget specielt ved den. Den var fair nok, jeg blev virkelig, virkelig træt af duften, men det er så hvad det er. Ja, det var bare sådan, den var billig en gang, og så købte jeg den, ikke? Altså, du ved, det er til penslerne, så det er sådan ikke sådan helt noget, jeg går lige så meget op i, som til mit hår. Så har jeg selvfølgelig en Batiste Dry Shampoo, som næsten altid skulle til at sige. Det er den, der hedder Heavenly Volume, og det er bare en, der giver volume. Det giver næsten sig selv ud fra navnet. Jeg vil sige, den, hvis jeg brugte sådan for meget af den, kunne den godt være lidt udtørrende på min hovedbund, hvilket selvfølgelig er ret irriterende. Altså, den duftede fint nok, men det er ikke sådan min yndlingsduft. Jeg vil sige, det er ikke min yndlingsbatiste, men den var fin. Men jeg vil nok hellere bare vælge en af sådan de mere originale til næste gang, tror jeg. Så har jeg en lille sådan beauty blender svamp. Ej, den er helt støde. Fra normal her. Og ja, den var ikke sådan specielt blød og sådan noget, men den var blødere end nogle af de der billige, du får fra eBay og sådan noget. Så jeg vil umiddelbart ikke anbefale den. Jeg vil hellere sådan den fra Matas eller den ægte beauty blender. Så ja, altså den var ok, men det var ikke en, jeg brugte særlig ofte. Så har jeg her en makeup fjerner fra The Body Shop, og det er deres Chamomile Waterproof Eye and Lip Makeup Remover. Og ja, som navnet nu siger, så er det den vandfaste makeup fjerner. Og den kunne jeg faktisk godt lide, men jeg tror ikke, jeg kunne tåle den. Jeg er sådan lidt, jeg ved det ikke rigtigt. Så i hvert fald var det kun i sådan små, korte perioder, jeg kunne bruge den til at fjerne makeup med. Hvilket selvfølgelig sådan er lidt irriterende, når du har en makeup fjerner, men ja, jeg vil sige, de gange, hvor jeg så brugte den og kunne tåle den, der var den i hvert fald god, men jeg kunne ikke bruge den for ofte. Det er lige gået op for mig, at jeg sådan har glemt at tage min ringe og mit ur på i dag, og jeg føler mig helt sådan bar nu, fordi jeg har opdaget det. Kender I det? Jeg ved ikke. Det er skide irriterende, faktisk. Så har jeg sådan set brugt endnu et Body Shop-produkt op, og det her det er min yndlings primer, og det er deres All-in-One Insta Blur. Den er virkelig god. Den er lidt silikoneagtig og sådan noget, og det kan jeg faktisk virkelig godt lide, sådan, når min makeup virkelig skal sidde hele dagen. Det her, det var sådan en primer, jeg brugte, når jeg skulle på arbejde eller skulle til fest eller noget, hvor jeg ligesom ved, at makeupen bare skal sidde on point, og hvor jeg skal være rimelig mat og sådan, ja, jeg ved ikke, alt det, man nu sådan føler, en primer skal gøre, for når ens makeup skal holde. Det var i hvert fald det, den her gjorde, og jeg kunne rigtig godt lide den, og jeg er allerede i gang med en ny, jeg kunne slet ikke undvære den, altså den er så god. Så jeg brugte en deodorant op for Rexona her, og jeg vil sige, jeg kan godt lide effekten her. Jeg skal måske lige fortælle, hvad det er for en, ikke? Rexona Ultra Dry hedder den. Yes, skide godt. Jeg kunne godt lide effekten, jeg kunne bare overhovedet ikke lide duften, og det er jo sådan lidt, det synes jeg er lidt vigtigt, når det er en deodorant. Det er ikke meget vigtigt, men det er sådan alligevel lidt. Så jeg har det sådan lidt næh med den her. Så har jeg sådan set brugt to mascara op her, og den første, det er fra Body Shop, og det er Super Volume Mascara, hedder den. Og det her, det er sådan en volume mascara, jeg godt kan lide at bygge op med flere sådan tynde lag, fordi det synes jeg gav det bedste effekt, så det ikke blev sådan alt for meget. Så på den måde kunne jeg rigtig godt lide at bruge den, men jeg kunne ikke så godt lide den, hvis jeg bare sådan lagde, du ved, et tyk lag, hvis det giver mening. Det er sådan en, jeg godt kunne lide at bygge op, og det er sådan en, jeg brugte også sammen med andre mascara og sådan noget, det synes jeg, man er rigtig god til. Den anden mascara var jeg til gengæld vildt skuffet over, og det er Max Factor's Velvet Volume Force Lash Effect Mascara. Jeg elsker normalt Force Lash Effect Mascara fra Max Factor, men den her, det var bare som om, det gav mig bare næsten ikke noget. Altså igen, så er det sådan en, som jeg har brugt til at sådan lave lag på lag mascara, men jeg var bare ikke imponeret. Jeg vil sige, jeg kunne faktisk nok godt bruge den lidt mere, fordi den er ikke sådan specielt gammel. Jeg synes bare ikke rigtig, den giver nok, så jeg sådan får den ikke rigtig brugt, fordi jeg synes ikke, den er sådan så sjov at bruge, hvis det giver mening. Så umiddelbart vil jeg hellere holde mig til sådan de normale false lash effect mascaras, der var. Så har jeg faktisk brugt en body scrub op, og den her, den er fra The Body Shop, og det er deres Brazil Nut Cream Body Scrub. Og Brazil Nut duften, det er en duft, der er udgået, så hvis man er interesseret i at få fingrene i den, så skal det måske være i udsalgsperioden. Men
Altså, jeg kunne egentlig godt lide duften, men den kunne også godt blive lidt for kvalm. Det er sådan en lidt sød, nødeduft, næsten lidt karamel-bolsje-agtig. Jeg ved ikke, om det giver nogen mening. Jeg kunne godt lide duften som body scrub og sådan noget, men jeg ville nok ikke selv bruge den som body butter. Jeg ved ikke, altså duften er der i hvert fald ikke i deres normale sortiment mere, så man skal virkelig være heldig for at finde den, tror jeg. Jeg har faktisk brugt endnu en Batiste op, og det er deres Floral and Fruity Blush, hedder den. Det er bare sådan en lille rejsestørrelse, jeg havde, og den havde jeg faktisk med i Japan, og det var bare en mega god størrelse. Jeg havde sådan til sådan nok gange, når du er ude at rejse, vil jeg sige, ikke? Selvfølgelig er den ikke særlig stor og sådan noget, men jeg synes bare, at det var sådan en god en til at med. Og jeg var jo i Japan i hvad, næsten 14 dage eller sådan noget, så jeg ved ikke. Jeg kan godt lide Batiste, og så synes jeg, det er mega genialt med rejsestørrelser, de er mega cute. Så har jeg brugt nogle vatrondeller op. Og det er bare normale skatrundeller, som sædvanligt. Jeg har snakket om den her sådan 3 millioner gange. Men ja, det er dem, hvor det er bare sådan en normal størrelse. De koster sådan 9 kroner eller sådan noget. Så ja, den gider ikke snakke for meget om. Så har jeg faktisk en tangle teaser her. Og det er sådan, jeg ved ikke rigtig, om jeg kan sige, at jeg har brugt den op. Men ja, den er i hvert fald blevet mega slidt. Og I kan se, der sidder alt muligt fast i den. Og ja, den er virkelig, virkelig ulækker faktisk. Da vi filmede sådan latterlig musikvideoen med Razi IQ, så havde vi mel i håret, og jeg brugte den her til at få melet ud med, og der sidder mel i min børste, og det bliver noget, og mel og vand sammen bliver bare steg, ikke? Så jeg har droppet og få gjort den ren, jeg har fået en ny, så det er jeg rigtig glad for. Den her, den skal bare ud nu. Det sidste, jeg så lige vil vise jer her, det er sådan et lash serum fra Deluxe LR, tror jeg. Som jeg har prøvet, og jeg har altid været mega skeptisk omkring sådan nogle her lash, sådan øjenvippe serum, ikke? Og jeg kunne godt se, at den virkede på mine nederste vipper, men jeg synes ikke, at det havde en vild effekt på mine øverste vipper. Men jeg har heller ikke sådan mega korte vipper, så jeg har måske ikke rigtig brug for det, hvis det giver mening. Så jeg tror måske bare sådan, jeg var nok bare ikke lige den rette person til at teste, fordi jeg var skeptisk forvejen, og jeg har ikke rigtig brug for det, og så sådan, ja. Men på mine nederste vipper, der synes jeg, det var fint. Men det var sådan set alle de produkter, jeg havde i denne her omgang. Jeg håber, I nåede at se med, selvom det ikke var så lang tid siden, jeg lavede en sidst. Men sådan er det lige en gang imellem. Men husk i hvert fald at smide et kæmpe like, og husk at abonnere på min kanal, og så ses vi bare snart igen. Hej!